Fra dette observationstårn, der ligger i landlige omgivelser i den lille by Egense ved Svendborg, spejdes der efter rumskibe fra fjerne kloder, flyvende tallerkener, satellitter og andre særlige fænomener. Her holder Svendborg UFO-forening til. Flere aftener om ugen mødes 15-16 unge i alderen fra 12 til 17 år for ved selvsyn at blive bestyrket i deres tro på, at der findes andre og bedre verdener end den. Og så har vi også John Sadamski og en hel masse andre kontaktpersoner, der påstår, at de har talt med Venus, eller rumfolk i det hele taget. Nogen har været oppe og flyve med. Tror I på det? Ja, det meste af det i hvert fald. Så selvfølgelig, der er noget af det, der kan skubbes væk som sektarisme. Men nu er Damski det, han tror jeg fuldt og fast på. Hvad skal det være, når du bliver voksen? Ja, foreløbig håber jeg altså at blive student, så ved jeg ikke rigtigt. Men jeg kan godt tænke mig at blive astronom. Men der skal være meget til. Tror I på det? Ja, det meste af det.